Jamen, jeg synes, man skal vælge læreruddannelsen i Jelling på grund af, at de har sindssygt dygtige undervisere. Det er virkelig nogle undervisere, der brænder for deres fag, og virkelig kan se en mening med deres fag, og virkelig kan komme rigtig meget. Det bedste ved at være studerende i Jelling, det er, at det er sådan et lille sted. Og det gør ligesom, at vi alle sammen, vi kan næsten alle sammen hinandens navne, og vi kender hinanden, vi ser hinanden på kryds og tværs og på gangene og sådan noget. Så det er fedt, at man kan, det er overskueligt at lære folk at kende. Man støder altid ind i nogen, man kender, og lige kan snakke lidt med. Og det er fedt, at der er sådan sammenhold ud. Jeg synes, man skal vælge læreruddannelsen i Jelling, hvis man vil komme til et studiemiljø, hvor man er tæt på hinanden, og hvor man kender hinanden, og hvor man kan engagere sig studiesocialt i kor og musik og sport, eller studiepolitisk, hvis det er det, man vil. Det bedste ved at være studerende her i Jelling er helt sikkert, at man har et fællesskab, som går ud over alle grænser. Du har dit helt egen lille efterskolestemning, hvor det er, at alle kender alle, og alle vil hinanden det bedste. Alle deltager, alle er med til at gøre en forskel hver dag, om det så er i undervisningen, eller at man bidrager ved at være en del af fredagsbaren, man bidrager ved at være en del af det studiepolitiske for at gøre stedet bedre. Det er rigtig fedt, at de studerende får lov til at have en mening, og der er ikke særlig langt fra top til bund. Det vil sige, at du som studerende herude kan vade ind ad døren ind ved ledelsen, hvor der er åben hele tiden, og de lytter på dig, og dine idéer, de bliver brugt både i undervisningen, men også i den daglige gang.